Spørgsmålet om migranter og asylansøgere har sat samarbejdet i EU under massiv pres siden 2015, da migranter krydsede de europæiske grænser i en lang folkevandring fra syd og øst. Foto: Giovanni Solino. Ideen om at behandle asylansøgninger uden for Europas grænser er blevet luftet i medlemslande, herunder Danmark, men nu skitseres tanken også i et fælles europæisk oplæg. Et forløbigt udkast til sluterklæringen, der ventes efter næste uges EU-topmøde, lægges der op til, at man skal vurdere ansøgninger om asyl uden for Europa. Det skriver nyhedsbyrået Reuters, som citerer fra udkastet. De 28 stats- og regeringschefer mødes i Bruxelles 28-29 juni. I udkastet hedder det, at disse steder skal sørge for en hurtig behandling af, om det er økonomiske migranter, eller om det er folk, der har brug for international beskyttelse. Dermed skal de reducere incitamentet til at våge sig ud på farefulde rejser. Spørgsmålet om migranter og asylansøgere har sat samarbejdet i EU under massiv pres siden 2015, da migranter krydsede de europæiske grænser i en lang folkevandring fra syd og øst. Det er ikke usædvanligt, at ordlyden af et udkast ændres under de løbende forhandlinger, og hele tekstafsnit kan også pilles ud igen, mens andre kan komme til. Diplomater nævner, at sådanne modtagelsescentre kunne ligge i regioner som Nordafrika. Det nævner det seneste udkast dog ikke noget om. /Ritzau/Reuters